Hej, og velkommen tilbage til endnu en video. Det her klip er optaget den 23. april, og der er vi altså ved at flytte vores kyllinger over til resten af dyrene over på marken. Og vi har fundet ud af, at den nemmeste måde, det er simpelthen at putte dem ned i den her cykeltræler, og så flytte dem et par gange. Så skal man ikke bære på dem, og de forholder sig også rimelig roligt, fordi der er mørkt dernede, og de kan ikke flyve ud på grund af den her presenning der ovenover. Så vi kører dem bare hen over vejen, og så skal de op på marken, og så har vi sådan nogle store løbegårde, de kan være i de første par uger, hvor de er beskyttet både mod katte og krager og rovfugle og så videre. Så nu kommer de rigtig ud at gå på græs. Og her den første uges tid, hvor de ikke fylder så meget nu, der kommer de alle sammen til at gå ind i den her. Og så om en uges tid, så deler vi dem op i to hold, så de får noget mere plads. Men det her det er ca. 35 kyllinger, vi flytter ad gangen. Vi har 70 i alt. Og gæstene de går lige nu rundt om dem, så de kan også holde lidt vagt. Her er jeg så ved at putte dem ind, og de nyder rigtig at komme ud på frisk græs igen. De elsker det bare. Sådan her ser det ud, når de alle sammen er kommet ud, hvor de har både deres foder og vand derinde, og så kan de spise alt det græs, de vil. Og det er sådan transportable bure, dem her, så dem flytter vi på sådan hver eller hver anden dag, afhængig af hvor tiltrængt det er. Lige nu er græsset ikke så højt endnu, fordi det er i april måned, men det begynder hurtigt at vokse. Det her det er så et par uger senere, hvor kyllingerne er blevet så store, så vi godt tør at lukke dem ud. Så nu har vi sat et hegn op, så gæsten ikke kan gå herned, og så har vi åbnet for kyllingerne. Og de nyder virkelig at spise de her skrabber. Det er godt, for der er ikke andre dyr, der gider have dem. Skrabber, det er bare lige sagen, når man er en lille kylling. Og ender i den anden fold også rimelig interesseret i, hvad de der kyllinger de nu har gang i. Og det er det her foder, vi bruger. Det er kyllinge, voksefoder, blandet med hvede og vand. Så det bliver sådan en, det ligner lidt en havregrød, sådan noget vådfoder. Det gør for det første, at der ikke går så meget til spilde, og så fordøjer de det nemmere, så der skal mindre foder til den samme tilvækst. Og det her det er endnu en ny dag, og nu vil vi lige vise, hvordan vi flytter på de her bure. Det her det er lidt tungt, fordi det har plader på i den ene ende. Så der har vi en sækkevogn indenunder, og i den anden har vi to håndtag. Og så løfter vi bare op i den. Nu hvor de kan gå fri, så løfter vi bare så højt, så de bare kan gå ud, så de bliver skubbet rundt med de tværgående lægter. Og så flytter vi dem bare ned på et nyt stykke, og så når de engang skal i seng, jamen, så finder de også bare ind, selvom den står et nyt sted. Så det er sådan en rimelig simpel måde at gøre det på. Det her det var en af de første de her slags bure eller løbegårde, vi byggede. Og dem, vi har bygget sidenhen, de er endnu nemmere at flytte end den her, fordi de er lidt lettere, og så er de også større. Og her kan man se den anden type, vi har. Dem har vi en 3-4 stykker af. Vi har den lille om i haven, som kun er halvt så stor, og så har vi tre af de her store. Og de er næsten 2x4 meter. Så det er et rigtig dejligt kyllingeliv, når man kan bo i sådan en. Og her der er der så en åbning i begge ender, så der kan vi bare bære i selve åbningen. Så der løfter vi bare op, og så går vi sidelæns. Så de skal ikke flyttes så langt, når man kan gøre det sidelæns. Den anden den er lidt sværere at flytte sidelæns, fordi at vi bliver nødt til at have en sækkevogn under, så man kan ikke bare lige løfte den sidevejs. Der bliver man nødt til at gøre det sådan i dens længde. Så der flytter vi den jo flere meter hver gang. Så det her det er lidt nemmere for os. Og så prøver vi bare på at få den til at stå nogenlunde jævn igen, og passe på, at vi ikke maser nogen af kyllingerne. Og så står den ellers bare det rigtige sted. Og både vores ender og gæst går i lignende bure om natten. Så nu skal vi lige ned og have flyttet andet buret. Nu skal vi bare rykke den tand til siden igen. Ja, det tænker jeg bare. Og så næste gang skal vi have dem herover. Og jeg har en muskusand, der ligger og ruer herinde. Vi har de her murbaljer, som vi har skåret en åbning i. Og så ligger der noget hø nede i, og der ligger hun i den her. Så der kan jeg bare lige så forsigtigt løfte hende ud.
Og der er også en ekstra murbalje herinde til de andre ender, de kan lægge deres æg i. Så det er nemt nok lige at flytte dem ud, og så flytter vi ellers bare det her bur på samme måde, som det kyllingerne de går i, lige sådan en gang der til siden. Og det åbning står rimelig tæt op af vores yderhegn. Det er fordi, at så når enderne skal i seng, så kan man bare lige gemme dem ind, så løber de ikke forbi åbningen. Fordi at man kan sørge for, at lågen den går op imod det andet hegn. Og vi har så mange mulvarpeskud herude, så nogle gange så skal vi lige rykke det lidt til den ene eller den anden side, for at få det til at passe, sådan så det ikke står og balancerer ovenpå en af de her mulvarpeskud. Og så kommer de to moskusveninder, de skal lige ned og se til hende, der ligger og ruer. De er jo meget nysgerrige, så de kommer lige på barselsbesøg. Så kan jeg bare sætte deres redder ind igen, og jeg løfter bare hende her skrukken ind også, lige så forsigtigt. Og så lægger hun bare fint på sin æg. Hun er heldigvis meget rolig, så det er ikke så slemt at flytte rundt med hende. Og så har vi deres foder og vandtru, eller deres spand, som de har til vand om natten, som vi også lige sætter ind. Og det er sådan her, hun ser ud herovre. Hun har lige været lidt af redden, så hun er ved at skubbe ægene ind under sig igen. Så hun lige visser ham med næbet, og så skubber hun dem ind, så hun kan ligge på dem alle sammen. Hun ligger på 15 æg, og det er altså fra de andre ender, altså de sorte kajuganer. Og vi gav også lige kyllingerne et ekstra stykke med grønt, en masse skraber her, så det blev de også rigtig glade for. De nyder det rigtigt. Men tak fordi I kiggede med igen, og have en god dag. Husk at følge med på Instagram, der også hedder Vesters Farm Life. Hej!